Skal vi optage det? Altså, det er jo intet mindre end et sandt vidunder. Her har vi den kære powerprinsesse, som der selv indrømmede helt håbløs med mad, der tidligere var til sambaflødeboller og kanelgifler og andet fuldstændig ligegyldigt i den stuer. Så løb hun altså ind i sådan en eller anden bandit, som der mente, han ville have hende. Og ikke nok med det, så sagde han også noget om mad. Og lad os lige se, hvad det faktisk er, hun, som der er kommet fra powerprinsessens hånd. Det er ret vildt. Altså, jeg er vildt imponeret. Det vi har her, det er måske lidt svært at se, fordi det er mørkt, det er næsten midt om natten, men der er simpelthen min jordbær-dadelis, toppet med noget af indholdet fra en håndlavet flødebolle fra Irma, med hakkede hasselnødder. Og som I kan se, så er der sådan en amalgering af to. Den bliver altså lige nødt til at rejse mig op i lyset og vise lidt bedre. Så lige et øjeblik, hvis jeg falder, så beklager jeg meget. Men her har vi simpelthen en kombiflødebolle. Irmas håndlavede flødeboller, skåret to, delvist udhulet og fyldt med hindbærdadelis. Kvinder, og mænd for den sags skyld, pas på med at lytte til mine ord om mad. De transformerer fuldstændig, hvad I gør og hvad I har gang i. Og det ender med, at I går i gang med de vildeste eksperimenter, som for eksempel sådan klokken 11:30 om natten eller deromkring, og lave fantastiske desserter. Der er bare en ren kærlighedserklæring til kroppen. Nå, nu vil jeg spise, så tak for nu. Velbekomme på forhånd. Men se, hvad der kan se. Og det her, det er sådan hvad, 3,5-4 måneder senere fra en kvinde, som der tidligere sagde, jamen, altså sambaflødeboller og slikposer og kanelgifler, mums. Så meget kan du nå. Det er aldrig for sent, og du kan altid nå rigtig langt. Bon appetit, velbekomme på forhånd.